Hi there, my Minecraft mit dem Weiterfilmer. Oh, jetzt gebe ich dir nur noch mit einem Video zusammen. Ja, son, zum Escape Room. Wie clever leben wir zusammen? Ich gewasse hier. Wer ist lieber denn? Hey, du hast doch dein Video. Oh mein Gott. Oh mein Gott, der hat den Ballon. Der hat den Ballon, ja, das ist gehört. Dino hat es lesen. Oh mein Gott, ja, ich kann spawnen. Ja, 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 warte mal. Hi, Benny. Ja, hi, Barson. In Lille Hill. Ja, war mein Zauberrasse. Und der hat den Ingang. Ja, hält und hab der Herr Puma. Hält und hab der Puma. Oh mein Gott, der Boot war das kurz Steven. Ja, er hält Steven nur noch meine Arme. Ja, Steven nur noch meine Arme. Sieh, ja. Okay, Gott sei dir. Sieh, ja, Steven nur noch meine Arme. Steven nur noch meine Arme. Ja, Steven. Den Himmel kriegen. Ah ja, lauter verschiedene Punkte. Er braucht das lediglich nur mit drei Punkte herstellen. Okay, Gott, huske ja halt lauter herstellen. Der nimmt noch aus sie. Squarehead haben der Griesen, der nur wenig Startman. Euer Haarfahrt ist aus neuer Rettigen Wiese. Und nu, Benny, der Helder. Jetzt war der neue Thema. Ah, ich dachte, du hast vor mir zerklemmt. Nom. Hi, little Zombie. Hi, den Sturz. Hi, Zombie. Na jo, ich habe gern mich erzählt. Den muss ich. Hat die Spinne vorher. Ja. Ressourcenpark. Ja, komm schon. Der hat es schon noch. Gott, okay, hat die Wasserhöhle. Sehr, was ist der? Minecraft Gold Cookie. Der so ins Jan hat. Sehr, sogar Minecraft Cookie. What? So, I got Minecraft Cookie. Oh my god, did I? Oh my god, did I have a cactus? Oops, I come to that. And oh my god, did I do a cactus? Oh. I'm for my video. Yeah, me, huh? How's the name? Dinner's son. I'll take the testy. Ikte. Mal ikte. Since you're only five. Nu skal I bare se. Hold op. Det er måske ret svært at forklare, men jeg har altså en hund herhjemme. Den hedder Mango. Hej, Benny. Den hedder Mango, jeg mener det. Bare
as I will. Hey, mean Hagrid. See what grizzly zombie and a blue. The other zombie. What Garrison had the answer. Den kylling. Sand. Og det er det her, så er det ikke en kylling, så er det en and. Skeletterne er næsten lige så gyselige. Se. Jeg mener dig. Jeg mener dig. Lige to. Sådan der. Så er jeg tilbage. Nå, men. Jeg tror, jeg finder mig. Okay, jeg sagde det. Jeg tror, jeg sagde det. Kryberne er mindre så gyselige. De ser så grimme. Se, den kryber. Så var det. Den gad næsten ikke at kigge på mig. Hvor er den cool. Så er også det her, det var helt ikke spændende. Men det der sted, hvor jeg miner, det er måske heller ikke så spændende. Jeg har ikke engang tjekket stedet. Bare så I ved det. Du løber bare rundt på det der, den der sten. Stenvæg. Nej, nej. Benny. Ja, ja, det var altså ret spændende for mig. Lige hernede. Se mig hernede. Ja, altså. Oh my god. Det var overhovedet ikke spændende. Så kan jeg kan bare se, det var overhovedet ikke spændende. Synes jeg ikke, måske lidt sjovere, når... Ja, I har måske set det, men... Ja, jeg har set meget rummen sammen, så... Jeg kan ikke huske det, men jeg er meget sikker på, at det var derfor, jeg gik op i at se Minecraft. At se Minecraft, jeg mener at spille Minecraft. Hvad er det, lille gris? Og Winnie? Oh, der er Winnie. Skal du her? Nu kan jeg altså ikke rigtig bevæge mig. Bevæge mig, fordi jeg har altså lige en hund heroppe. En lille hundevalg. Okay, men det her bliver måske lidt svært at gøre. En lille pus. Ja. Se her, hvordan det så ser ud. Bare. Det ser lavet ud af mursten. Som jeg godt ved. What? Hvor godt det er ikke firkantet. No. Jo, det er. Okay, nå jo. Jeg har også den her server. Min navn er Fri. Kom nu. Fri. Ja, her så vil jeg bygge vores hus. What? What? Der er et stykke foran og for neden. Bare se, døren er i stykker. Det er jo bare en jungle dør, ikke andet. Ja, det var spejl. Det er spejlet her. Lille hul. Ja, der ser vi ved at lave vores stue. I kan se det her. På en endnu værre måde at se det. Er det værre? Ja. På en endnu værre måde at se det på.
Du vil si det på. Nå, men sig det på. Det er den værste måde at sige det på. Se det her billede. Det her billede. Det maler vi mere. Det er det laderustning. Det er min chokoladerustning. Det er chokoladerustning. Hvorfor har jeg lukket det? Ja. Det er et lys. Folkens. Eller, kunne sige det på en anden måde? Lige meget! Her slutter videoen. Klokken er 10 i 8. Oh my god. Klokken er 10 i 8. Klokken er 10 i 8 allerede nu. Minecraft lækker! Minecraft lækker! Minecraft lækker! Minecraft lækker! Jeg slutter video. Klokken 10, 8 og 8. Klokken er 10 i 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 8. Klokken er 10 i... What the fuck, hvad sker der for den lame? Nu skal I bare se, hvordan jeg har lavet den her eksplosion. Ja, det er så creeper. Lighter, lighter, lighter. Stor eksplosion. Stor eksplosion, der kan ikke være værre end en hel verden fuld af creeper! Oh my god, oh my god! Hvad skete der? Hvad skete der? Jo, det kunne være en ting. Jeg må bare ikke kontrollere. Jeg synes, jeg ser så mobspawner.
Jeg synes, jeg så en mopspunder. I tre modige creeper, i fire modige creeper, har overlevet en stor eksplosion. En stor creeper, en stor mægtig creeper, overlevet denne eksplosion for en edderkop. For en edderkop, for en edderkop, en stor eksplosion for en edderspider, en spider. Spider jockey launch. Her slutter video. Her slutter videoen af Minecraft David. Bye bye! Jeg mener, bye bye! Se også Hell No Hero Boring.